Ecofos er en import- og grossistvirksomhed inden for LED-belysning. Vi henvender os udelukkende til det professionelle marked, hvor vi igennem mange år har serviceret vores kunder med bæredygtig LED til både industri og erhverv. Vi har et godt og tæt samarbejde med vores kunder, som primært er elinstallatører, bygherrer og arkitekter. Ecofos tilbyder et bredt produktsortiment, hvoraf de primære produkter er fra eget brand GreenID, som blev etableret tilbage i 2007. GreenID har udviklet flere typer konceptbelysning inden for flere nicher. GreenID har blandt andet udviklet de specialdesignede LED-lysskinner, som er tilpasset montering i troldtægt og træbetonlofter. Helt aktuelt har GreenID også udviklet lamel-LED-konceptet, som er forskellige udgaver af LED-lysskinner, designet til montering i filten i de populære akustikpaneler. Konceptet vandt hurtigt indpas på det danske marked og er nu ved at blive rullet ud på det europæiske marked og laves i dag også som private label til flere kunder og kæder. GreenID-brandet har mange års erfaring, og denne ballast gør, at vi kan levere professionelle løsninger til større projekter inden for kontor, lager og udendørsbelysning. Vores belysningskonsulenter rådgiver i hele processen og tilbyder udarbejdelse af lysberegninger, så vi sikrer, at vores kunder leverer de resultater, som slutkunden efterspørger.